Hej og god morgen. Det er nok ikke morgen, når I ser den her video alligevel, men god morgen for mig selv. Vi er på vej over for at aflevere Freja. Og så skal vi ud og optage Pokémon video. Og så skal jeg se fødselsdag bagefter, og så skal vi se, om vi kan nå at optage Pokémon video mere, fordi vi skal også filme noget, når det er aften. Og det er ikke aften, når jeg smutter. Så ja, det bliver en lang dag. Og det kan godt være, at vi ikke når det sidste, men jeg håber lidt, for jeg vil gerne have filmet den helt færdig i dag. Men lad os bare lige komme over og aflevere hende her grisbassen der. Nu er Freja afleveret. Jeg har en smule travlt, fordi bussen der tog bare lidt længere tid med at køre. Så ja, jeg skal være på banegården lige nu og møde Lasse og Christian, men nu må jeg se lige, hvor hurtigt jeg kan komme derind. Men vi skal i hvert fald derinde mødes med dem. Nå, nu skal vi finde Christian og Lasse. De burde være op foran bioen. Så står de og venter på mig. Så skal jeg komme. Det er mig, der styrer det hele. Jeg bare får dem til at komme, før jeg selv er kommet, så jeg kommer for sent. Super! Og så skal vi lige snakke om, hvad vi skal få filmet. Med alt det, vi kan nå at filme nu her. Så ja, får jeg også gjort det. Hvor fuck er de henne? Hvor fanden er de henne? Hold nu kæft, jeg står op nu, mand. Så er I nede til Pokestops. Hold kæft, mand. Ja, jeg begynder at gå ned der med elevator, eller ikke med elevatoren, med rulletrapperne. Vi mødes på vejen. Ja, hej. Fucking Pokémon-nørder, mand. Jeg skal også lige ned til ham selv. Så bliver de selvfølgelig fucking stående dernede, mand. Hold kæft, nu er de gode. Den fucking idiot, de har valgt at tage. Så har de taget elevatoren op, når jeg kunne. Har lige taget elevatoren op? Har du lige taget elevatoren op? Jeg sagde, jeg tager rulletrappen. Det er den. Åh, du idiot, du er. Nej, men rulletrappen er lige ved siden af, for helvede. Du er en idiot, mand. Jeg sveder som et svin, mand. Du får mig til at gå rundt din fed. Det er det, når man har med en retarderet YouTuber at gøre. Hold kæft, mand. Jeg mente, jeg sagde specifikt rulletrapperne. Og så vælger de at tage de almindelige trapper. For helvede, tag de trapper, der ruller, din idiot. Du er fucking spasser, du er. Jeg sagde specifikt, tag rulletrapperne. Kan du se forskel på dem der og dem der? Den ene, den ruller, ikke? Så vi lige sætter os ind på Berasso her. Lige skal lige hurtigt få fat, hvad vi overhovedet skal filme. Jeg har glemt at sætte manus til Lasse, så det har han først lige set nu. Yes. Noget man skal se, hvad der kommer til. Og han skal filme. Og har måske en lille camel, jo, det ved vi ikke endnu. No. En lille cameltog. Nå, men nu skal Christian lige få købt sin. Det er fordi, jeg kunne tænke tanken, at man ikke ondt i halsen, jo. Men det er bare mere sådan, hvis de lige pludselig sådan, hvis de kommer og siger, hvad fanden laver I, når vi sidder og filmer jer. Nu har vi filmet alt det, vi skulle indtil nu, og så skal jeg hjem nu og lige bade og gøre mig klar, så jeg nærmer mig til fødselsdag, og så skal jeg se, om vi kan nå at filme i aften, og mig og Christian det sidste. Nu vil se på, vi har fået filmet noget meget grinere nu. Nu skal vi bare lige hjemme. Så er vi ved at være hjemme. Jeg har småtravlt, for jeg kom lige i tanke om, hvis jeg skulle redigere vloggen, inden jeg skal afsted. Så jeg skal være hjemme og redigere og fucking komme i bad. Og det hele, jeg har sgu småtravlt. Godt, jeg vil få sat mig ned og lige få redigeret vloggen til i dag. Jeg har sådan 1,5 time til, at jeg skal ud af døren. Jeg skal også nå i bad, og jeg ved ikke hvad, så jeg må fandme se, om jeg kan nå at få det redigeret. Jeg er ikke fanden, jeg har tænkt, at jeg kunne nå det. Nå, men det vil jeg lige få gjort, så ses vi igen.
Der er 20 minutter til, vi skal afsted, så jeg skal hurtigt hoppe i bad nu. Den er ved at gemme ud, så jeg kan sætte den op, og så imens jeg bare, så er det solen. Jeg skal ind i bad, hej. Jeg skulle seriøst lige til at barbere mig. Jeg tror, jeg er for sådan en streg her. Kunne jeg tanke om, at jeg skulle have skægget til senere i den video der. Så rip, jeg er nødt til at tage til fødselsdag med det her skæg her. Fuck, man. Nå. Jeg må prøve at forklare mig ud af det, men jeg skal i bad nu. Vloggen er op. Jeg er i tøjet. Mit hår sidder nogenlunde. Overhovedet ikke godt. Klokken er 5 minutter over, så jeg bliver hentet nu. Og kæft, jeg er lyn. Bare kald mig lyn, Kasper. Kasper, der er lyn. Nu venter vi lige på at blive hentet. Nej, min mor. Super. Nu er vi lige kommet over til min mor og morfar. Så skal vi lige samle dem op, og så videre derfra. Så sidder jeg egentlig bare lige og venter på, at de gamle de kommer via. Nå, vi kom hjem. Klokken den er ved at være 1, så det blev rimelig sent, så jeg kom ikke ind til byen og filme i dag. Det vil jeg i hvert fald ikke, fordi jeg er rimelig træt. Men jeg vil bare sige tak, fordi I så med, og vi ses i morgen. Hej.